Er du klar? Ja. Hej, herre Lee Johnny. Nå. I 30 år har Candice spillet op til dans. I hele Danmark. Rejser Candice rundt og spreder livsglæde. Om for satan. Også i en by nær dig. Vores fans, det er et mysterium. Velkommen til Candys fanklub. Smarte G-strengstruser. Der er nogen, der er ret dedikeret. De er sgu bedre end psykologer, altså. Jeg er 100% sikker, det har jeg hørt fra flere. De har taget til Candys for at få det bedre. Hej, Johnny. Jeg har bare lige lyst til at sige til dig, hvor meget din titlen betyder for mig. Den har faktisk været med til at redde mit liv op til flere gange. Johnny, han har hjulpet mig igennem en stor sorg, uden han faktisk selv var klar over det. Men hvordan kan man have så meget kærlighed til en mand, som man mildest talt ikke kender? Det er svært at sige det. Han har jo selv haft en stor modgang her på nogle år siden. Som de fleste af jer ved, blev min familie og jeg for en måned siden ramt af en tragisk tragedie. Når folk begynder at sige, at de elsker mig, jeg synes, jeg ser paraden op, når sådan, for de kender mig. Jeg brugte 3 nætter på at skrive det her brev. 3 nætter? Ja. En mand i det miljø, jeg var, fortæller ikke, man hører Candice. Det gør du slet ikke ind i fængsel. Jeg har fået lavet en tatovering. Rejsende livssted. Ja. Jeg tænker tit på, hvis han kommer jo i morgen eller i overmorgen og siger, hende, der har du lige trådt over grænsen. Det er jo slutningen. Men hvad er forskellen på Candice Johnny og Johnny? Der er ingen forskel. Godt, Johnny.